I dag der skal jeg køre nogle rigtig gode, lange skøjteintervaller, som faktisk kun kommer til at gå op ad bakke. Jeg har fundet en rigtig lang bakke her i Ramsau, som kommer til at tage en 10-12 minutter at køre op af. Det er også en bakke, jeg træner løb på om sommeren, og den har egentlig været så flink at køre op med pistmaskinen. Det bliver nogle intervaller, der er direkte sat i forhold til 50 km til Holmenkollen VM, hvor der nemlig også kommer til at være meget lange sammenhængende stigninger. Blandt andet fra stadion og ud, der bliver der næsten 2 km, hvor det går sådan jævnt opad, og igen fra Frognercenteret op bliver det også ret meget opad. Så jeg tænker mig at forberede mig på den måde ved at vende mig til både mentalt, men også kroppen til at køre opad i så lang tid. Om sommeren der træner man jo rigtig meget rulleski, kun opad, altså op ad bjergesiderne hernede, men det forsvinder lidt om vinteren. Nu vil jeg prøve det, og jeg tror, at det kan blive rigtig godt. Nu står jeg på toppen af bakken og har kørt den en gang som opvarmning, og så skal jeg ned ad den igen. Og ja, man skal passe lidt på. Det går meget nedad, og der kan komme scooter op. Som I kan se, så viser vejret sig igen fra sin bedste side hernede, men desværre så er der herinde i skoven jo skygge, men sådan er det. Jeg vil give mig nedad, og jeg håber, det kommer til at gå godt. Så er vi nede og gik. Det går noget hurtigt at komme ned, end det gør at komme op. Men nu er det bare den vej op, og så er man klar. Jeg håber, det bliver godt pas. Jamen, så er jeg færdig her på de første intervaller, og de var lange, og sindssygt de var lange. 14 minutter tog det at køre op. Jeg har regnet med cirka 10. Det er helt vildt at køre de her lange bakkeintervaller. På trods af, at jeg ligger på det, der hedder lige på grænsen mellem anaerob og aerob, altså på det, vi i fagtermer kalder A2-træning, så føles det alligevel rigtig hårdt. Den er bare lang, bakken. Det går bare opad hele tiden. Halvvejs så tænker man, nu kan snart ikke gå opad længere. Men det var meget fedt, og det gælder ligesom om for mig i hvert fald at finde det der flow, jeg tror jeg kan holde i 50 km. Finde et godt flow i padling, fordi den er så stejl bakken, at jeg padler stort set hele vejen op. Der er nogle partier, hvor det er sådan lige mellem padling og et-takt. Et-takt, det er der, hvor man har et stavtag på hvert ben, og padling er ligesom den der teknik, man bruger, når det er allerstejlest. Men det var noget fedt. Så godt 50 minutters interval og omkring 1000 højdemeter riger. Så det var en hård omgang. Nedkørslen til gengæld, den er rigtig fed. Det tager, den hurtigste jeg har kørt, det er 2 minutter 20. Og den langsomste, det var den første, som jeg havde video på, som tog 2:35. Så det er rigtig sjovt at køre nedad. Nu er det også blevet lidt bedre til at køre den, så det kan være, at vi skal tage en tur til med kamera på. Så kører vi, og den her gang der får kameraet lov at være forrest.
fantastisk.